Jeg ved også godt, det er noget lort, at du blev smidt ud af gymnasiet, sådan, men jeg har også bare tænkt sådan, at altså, du er jo sindssygt fri, eller sådan, forstår du, hvad jeg mener? Det er sådan, kig, altså, det er jo, du har bare verden foran dine fødder. Det er jo også på en måde en gave, at jeg har fået lov til, og sådan, eller lov og lov, men sådan, at nu bliver jeg nødt til at finde ud af, hvad jeg kan gøre det ved at prøve det. Frem for bare at gætte mig frem til, at jeg er nok sådan en type, der vil være god til et eller andet. Mm. Det er meget fedt, men det er også lidt nøjere, synes jeg. Du behøver heller ikke at sådan stresse den. Du kan bare tage god tid. Du har altid været den. Det var også lang tid. Ja. Det var lettere før at finde ud af, hvad man var god til. Fordi at der kunne du ligesom se på karakterbladet, sådan okay, jeg er mega god til at stave, men jeg er virkelig ikke særlig god til matematik, for eksempel. Ja. Og det synes jeg bare, det er lidt anderledes nu, hvor man ikke har den der målestok.